Velkommen, så er vi her igen i dag. Vi kører lidt hurtigt igennem i dag, ja. Skal vi gøre det? Det her, det er dagens rod. Kører vi til dagens mønter. Gammel mønt, skilling et eller andet. Christian den 7. en fjerdedel skilling. Rigsbanks skilling, tror jeg. 2 skilling et eller andet. Et eller andet, som jeg gerne vil have til at være en borgerkrigsmønt. Trip, trap, træsko, sandal, sneakers, musketkugler. Dagens knapper, 1, 2, 3. Spændeværk. Det her, det var den middelalderens folk skulle ind på krogen. Så skulle de også have et sted til at hænge deres hunde jo. Dagens projektiler. Ikke særlig spændende, men godt at få op af jorden. De er ret giftige, så de ryger på kommunekemi. Så dagens ting, der skimmer og vaskes. Vi kan ikke lige se, hvad der er her igen. En sten, som gav et signal med nogle små mærker på. Det skal vi hjem og undersøge. Dagens musketkugler heroverfra. Flotte. Her der blev sagt, at det var en nazifibel. Det tror jeg altså ikke, det er. Det er jeg ked af. Et eller andet. Dagens projektiler. Ja. Hvad er det her? Sammenrullet bly. Så en granat, kan det sagt. Jeg tror altså, det er en sænker. Munkeknap i guld, er det sagt. Med sudoku på. Det er meget smart. Ja, det er nok noget til at markere køer med eller et eller andet. Må jeg gratulere med den tølmønt her? Den er flot. Den har jeg ikke set før. 2 skilling. Ja, det er jo den klassiske med dig. Så en øre et eller andet. Og et skjold til en mini-asterix. Og et spænde. Og så en trætårnet gaffel, og der står Edith på. Vi savner Edith nok. Det var langt. Kan I have det godt, og ønsker jer en god dag. Hej.